statistik. Altså hvad er statistik egentlig? Vi bruger det til at få overblik over data, til ligesom at beskrive det. Grupperede og ikke grupperede observationer. Observationer, det er ligesom ting, vi ser, altså det data, som vi indsamler. For eksempel, hvis vi tager skolestørrelse i en klasse på 12 elever, så er der nogen, der bruger 37, en der bruger 38, 39, 39, 40, helt op til 47. Det er sat op i rækkefølge, men det er et ikke grupperet datasæt, fordi det er ligesom ikke sat i grupper. Hvor derimod, at det er næste her, hvor det er grupperet datasæt, der kan vi se, at det er i de her firkanter, hvor der står 150, hvor ligesom det er en firkant, der ligesom den er åben, til 155, som er lukket. Vi kan se, så 2 lukket, det inkluderer så begge ender af intervallet. Så hvis nu at begge var lukket, og stod 150 til 155, så var både 150, alle tal derfra til 155 med. Når de begge to er åbne, så er enderne altså ikke inkluderet, altså tal, der står der, det er ikke med. Så kort sagt, grupperede og ikke grupperede observationer, det er bare, om de er sat op i de her firkanter, eller om de er bare sat op i en lang række efter rækkefølge. Så er der en hyppighedstabel. Hyppighed, det viser, hvor mange observationer der er. Så for eksempel, hvis vi har de her størrelse 37 sko, så viser vi hyppigheden ligesom, at der er 10, der bruger størrelse 37, og det samme størrelse 38, der er 15, der bruger det, 8, 9 og 8 igen. Så hyppigheden viser bare, hvor mange der egentlig bruger den her ene størrelse sko. Så den kumulerede hyppighed, altså den samlede hyppighed, det er egentlig bare hyppighederne, man lægger sammen efterhånden. Så for eksempel den kumulerede hyppighed for skostørrelsen her, den er i starten 10, fordi der er 10, der bruger størrelse 37. Så er der, hvor mange der bruger størrelse 38, der er 15, så man plusser 10 plus 15, som så giver 25. Så det næste, så er det, hvor mange bruger størrelse 39, der er 8, så man plusser de 25 med 8, som så giver 33. Så man plusser egentlig bare sammen efterhånden, som i sidste ende, så vil jeg egentlig sige, hvor mange personer bruger egentlig alle de her skostørrelser. Og der er så 50. Så vi kan se ved størrelse 39, hvor mange bruger for eksempel størrelse 39, 38, 37, der er i alle 33 elever, der bruger det. Og så er der frekvensen, det er procentdelen af den samlede antal observationer. Det kan skrives i brøker, procenter eller decimaltal. Og den måde, man finder det på, det er, at man tager hyppigheden og dividerer med, hvor mange man er i alt. Så for eksempel for at finde frekvensen for størrelse 37 sko, så ved vi, at der er 50 elever. Så vi siger, at det er 10, der bruger dem, størrelse 37, divideret med 50, som så giver 20%. Og den kumulerede frekvens, det er nærmest præcis det samme som en kumuleret hyppighed. Det er egentlig bare pludselig sammen efterhånden. Og der skulle det jo gerne give 100 til sidst, så ved vi, at ligesom vi har tallene rigtige. Så er der noget, der hedder deskriptorer. Eller bare et navn for at beskrive, hvordan data ser ud på forskellige måder. Nogle deskriptorer kunne fx være mindste og største værdi. Det giver ret meget sig selv. Altså hvis når man har talt 1-10, så er mindste værdien det 1, og største værdien det 10. Og så er der variationsbredden. Hvis nu vi har talt 50 og 45, så variationsbredden, det er forskellen fra 45 til 50, og det er egentlig bare 5. Så har vi typetallet. Det er det tal i vores observationer, som forekommer flest gange. For eksempel i 5, 5, 6, 7, 9 og 13, der er det 5, der ligesom forekommer flest gange. Den kommer 2 gange her, hvor de andre kun kommer 1 gang. Så derfor er 5 vores typetal. Hvis nu man har flere, en lang række, hvor der måske var 2 4'ere, så havde vi både 5 og 4, som var vores typetal. Medianen, det er det tal, som ligger i midten af observationerne, så man skal bare huske, at det skal være i en ordnet rækkefølge fra mindst til størst. Som vi kan se her, så har vi 5, 5, 6, 8, 9, 10, 12 og 13, og der er 8 i midten, og så er der 4 tal ligesom til hver side. Derfor bliver 8 vores median. Men hvis nu man ender med for eksempel 2 tal i midten, som man kan se på eksempel hernede, hvor 8 og 9, de ligger begge to i midten, så tager man simpelthen bare gennemsnittet af de her 2 tal. Så har vi det, der kalder gennemsnittet. Det regner man ved at sige sum af observationer divideret med antal observationer. Så hvis vi for eksempel har de her tal, som vi kan se her, så det man skal gøre, det er bare plus alle tallene sammen, og dividere med hvor mange, altså der er egentlig alt. Og der er også 10 i alt, det giver 8,7 i gennemsnit. Og så har vi det, der hedder kvartiler. Der findes i alt 3 kvartiler sådan i statistik. Der er den første kvartil. Det er 25% af observationerne, der ligesom ligger under det her tal. Og så er der anden kvartil, man kalder Q2. Det er også det samme som medianen, altså i midten. Det er 50%, som ligesom ligger over eller under det her tal. Og hvis observationerne er et lige tal, så er anden kvartil lige med gennemsnittet. Og så har vi tredje kvartil, som man kalder Q3. Det er 75% af observationerne, som ligger under det her tal.
Og der, hvor man normalt bruger sådan kvartiler, det bruger man f.eks. det, der kaldes et boxplot. Og et boxplot, det kan f.eks. bruges til at få overblik over kvartilsæt og mindste og største værdier og gennemsnit og så videre. For eksempel med de her tal, vi kan se her, har jeg lavet et boxplot, hvor man kan se kvartil 1, 2 og 3. Så kan man se mindste og største værdien ud i hver side. Så ved vi, at Q1 det er 5. Så derfor er 25% af tallene, ligger under 5. Og så Q2, det er 50%. Så derfor ved vi, at 50% af tallene ligger under eller over det her tal. Og så har vi Q3, som er 11. Så det betyder, at 75% af observationerne ligger under 11. Og så er det, der kaldes kvartilbredden. Kvartilbredden, det er ligesom det samme som variationsbredden. Det er egentlig bare minus Q3 med Q1. Og så har man kvartilbredden.